filter compared to Andy. Now it has been. Now just get good in mate. Just get good in my DJ Yaska him. Now do gang it. There, Yaska. My face still adorns it. Yeah, no fair. I can't lie. What? No? Okay. Jag får. Jag vill gärna. Nej, det är inte han var arm. Jag har många muskler. Han är verkligen muskulös. Tränar du eller sådan eller? Varför han nu är? Nej, du kan godt gå væk. Du kan godt. Nej! Nej, du kan lige få. Ej, min knogl. Ej. Skal du ikke gøre det der? Det kan gøre det ikke bedre. Ej. Der er en, der har været på toilet. Virkelig. Han har set mig. Det er forbi, Nej, Der har været alt for stille i alt for lang tid. Lad nu være med at skrive til mig. The Battle Rise. Nej, det var det ikke engang. Der var ikke Battle Rise. Hvor bliver han nu af? Lad nu fandme med at skrive til mig, jeg kan ikke lide det. For Charles! Åh, mit hoved. Nu kommer der jo et eller andet. Ja, vaskerummet. Det er altid et dårligt tegn. For ingen, der kan lide at vaske. Ej, virkelig. Spil da ikke så godt. Åh, det var ringe det der. Nå, det var det, han smadrede i. Ja.